Så tror jeg sgu, det er på tide, til jeg snakker lidt, nu når årssæsonen nu er over, ikke? Og jeg tænker, jeg vil snakke lidt om, hvordan fanden I kan gå om og fange jer en havørred i åen her til den kommende sæson. Det er sådan set ret simpelt. Det kommer an på, om I vil fiske med fluer, eller om I vil fiske med spinderej. Spinderej, der vil jeg råde jer til, det kommer an på, hvor I fisker, men størstedelen af de danske åer, som karbo, vil jeg råde jer til at have en 9-fod medium, så 25-30 gram, med enten 2500 eller 3000 størrelses hjul. Kommer lidt an på, hvad du har brug for, og det behøver heller ikke at være det helt dyreste. Den her bruger jeg selv, når jeg fisker havørred i min lokale flod, fordi jeg bor nu ikke i Danmark, gør jeg. Nej, præcis. Så når jeg fisker i floden, efter så bruger jeg den her. Det er en Shimano Sienna. Koster nogle 30 euro. 35 tror jeg, de vil have for den. Det er ikke særlig dyrt. I kan tage ind i Korsholm med et eller andet, og bare finde et eller andet 2500 til 3000 størrelses hjul. Det behøver ikke at være det helt fineste af det fine. Eller så kan jeg godt lide at bruge sådan en her, en 3000. Den er nu også, kommer også lidt an på, om jeg fisker et sted, hvor der også er laks. Hvor jeg ved, at laksen er lidt større. Vil jeg bruge sådan en der. Men til det normale flodfiskeri og åfiskeri, så kan jeg godt lide den her. Den er nu. Jeg har noget Berkeley 7,4 kilos fletline på her. Så vil jeg også lige råde jer til at få sådan et forfang. Det behøver ikke at være langt. Det skal ikke være mere end så langt her. Det er bare, hvis den røde den nu tager og bliver flettet ind i det, så kan sådan en fletline nemt skade dens slimlager. Nå, men når vi nu kommer til spændefiskeri, så vil jeg jo råde jer til at få sådan nogle her lidt tungere spændere. Som den her myrens tuna laks her. Eller så i hvert fald spændere. Det vil jeg råde jer til. Eller todelt wobbler. Sådan en her Meps tandem, den er sgu heller ikke dum. Eller en Meps, bare en normal Meps spænder, den er sgu heller ikke dum. Kan sgu også godt få det gjort. Og hvis, altså, det behøver heller ikke at være det helt dyre, er det dyre vel? En dam effektspænder, den er heller ikke dum. Den byder jeg højst på, at I tjekker ud. Fordi de her, de har simpelthen en meget fin gang i vandet. Og de duer, altså det gør det. Hvis Meps eller dam, det ikke er jeres stil. Vibrax, de laver også de laver en 4 eller en 3'er. Og hvad end ellers jeg har i den her lille æske her. Så har jeg Abo torpedospinner og Abo droppen. Og så har jeg nogle todelt wobbler, og det kommer jeg lige ind på lige lidt senere. Når det kommer til fluer, så er der jo 2 slags fluer, som man sådan snakker om. Der er kystfluer, og så er der til åen. Mange af de her fluer har jeg fået af min far, så nu skal I lige undskylde mig. Jeg ved ikke lige, hvad der har været. Men det vigtige, det er i hvert fald, det er nogle ordentlige søm. Det er det vigtige. Det er det. Det er vigtigt, at det er nogle ordentlige søm, som vi fisker med, som nu skal jeg lige finde jer en. Undskyld, jeg ikke har alt klar, men det er sgu en dårlig vane min. Den her, og alt hvad jeg ved, det er det her nemlig havørredflue til åen. Så vil jeg personligt råde jer til at gå med en klasse 8. Jeg ved, der er nogen, som siger, at I skal gå med en klasse 4 eller en klasse 5. Altså, det kan I gøre, men sådan nogle havørred, de kan altså godt finde på at rende. Men lige sådan til en start i hvert fald gå med en klasse 8. Og det, igen, det behøver ikke at være det helt fine af det fine. Altså, selvfølgelig nu har jeg mit fluegrej af min far, fordi det fiskede han selv med. Nogle af de her spinner har jeg også af ham. Altså, det er ikke. Og jeg vil heller ikke sige, at jeg er den helt store ekspert på det her. Eller, men jeg synes alligevel, det er vigtigt, hvis I gerne vil komme i gang med åfiskeriet, som er noget spændende fiskeri. Det synes jeg, det er noget af det fedeste fiskeri, der findes. Så vil jeg altså højt byde på, at I starter med spændefiskeriet. Og så kan I senere gå hen på fluer, hvis det er noget. Jo, så en all-around fiskestang med 2500 til 3000 solgt hjul. Det bliver altså ikke meget bedre end det, altså. Og så kysten,
Det er lige lidt andet. Kommer vi ind med Bombarda flodder og sådan noget. Det har jeg ikke lige fundet klar. Det kan jeg lige tage i en anden video. Men der kommer man ind i med Bombarda, hvis man gerne vil finde fisk, når det er, man fisker med fluer og alt muligt. Det er ikke lige noget, som vi lige dækker lige nu. Det er sikkert at sige. Men den må vi jo ligesom tage, som den kommer. Men ved I hvad ellers, folken? Så vil jeg sige knæk og bræk derude. Og hurtigt, jeg undskylder, for at jeg ikke slår op mere end jeg gør. Men det har noget at gøre med, at det fiskeri hernede, det er ikke det helt bedste. Altså, nu sidder vi jo i november, sen november. Nu har jeg kun geder, og det er ikke engang gået ind i den der typisk sæson, som man snakker om, at det er helt godt til dem, der hvor vandet det køler ned. På grund af, altså nu har vi jo selvfølgelig nogle koldfront. Men ellers, når vi kommer ind i det der øjesæson igen, havet, så vil jeg i hvert fald prøve at få lidt flere videoer op for jer. Det gør jeg virkelig. Altså, jeg vil gerne, men det er bare ikke nemt. Man kan ikke slå fisk op, når man ikke fanger nogen. Og det frustrerer mig altså dybt, at jeg ikke kan slå mere op, end jeg gør. Og jeg overvejer simpelthen bare lige at tage en pause, indtil jeg ligesom kan tage mig sammen og fange nogle fisk. Altså, men det må vi tage, som det kommer. Men ellers så vil jeg da sige knæk og bræk derude, for en gangs skyld. Fordi det kan jeg jo godt se, det prøvede jeg at sige, men det gik ikke. Så knæk og bræk derude, folkens.